Hej, nu vil jeg fortælle lidt om vores fødselsdag. Og hun starter. Fødselsdagsgaver. Ja, gaver. Ja. Jeg kan ikke tage sådan noget sygt. Undskyld. Ja, jeg har fået den her Baby Lips. Og den hedder Cherry. Ja, Jeremy. Så mit navn. Nej, og der er solfaktor i. Og den ser sådan her ud. Og det er så sådan en her. Ja, skal du prøve at rulle den her. Sådan her. Okay, det ser lidt perverst ud. Hun ser. Og så har jeg fået de her 2 Matas gavekort. Og så det her, tror jeg det er. Eller en af dem har jeg brugt. De her 2 ting. Og det her, det er sådan en Brun creme-agtig. foundation ting. Tror jeg. Det dufter mega godt. Det synes Ja, 2 sekunder. Og det her, det er sådan en Nivea lip butter med vanilje og et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det er. Sådan her. Ja, og så fik jeg et gavekort til H&M. Og jeg har også lige nogle prøver. Men den her, den har jeg åbnet for, så der flyder sådan noget ud, når der. Og så fik jeg den her. Og en prøveparfume. Og så har jeg fået en ørering fra, hvad fanden er det? Henrik Ørsens Urguld og sølv, tror jeg. Og det er sådan en piercing ting, hvor man åbner den her, og så den derud. Og det er til et hul heroppe. Og så fik jeg 100 kroner af min store søster. Og jeg har så købt sådan en her, plus noget is. Ja, jeg ved godt, jeg er lidt tynd. Men, og det er sådan en, jeg ved ikke, hvad man siger det. Palmolive. Ja, Palmolive, tror jeg det hedder. Det hedder Live. Palmolive. Ikke på engelsk. Palmolive. Og der er et eller andet, okay, jeg ved ikke, hvad det er. Det er et eller andet blomster noget deri. Må jeg se, jeg ved det godt. Jeg har sådan en blomst her. Stop nu, sådan en her. Og så fik jeg den her toilettaske med Justin Bieber. Og ja, jeg elsker ikke Justin Bieber. Han var dejlig. Og her kan jeg mit ragelse. Eller det kan næsten ikke engang være her. Men... Og så har jeg fået sådan en højtaler her. Og sådan en her hjemme er også i sort. Skal du prøve at vise, hvordan den fungerer? Ja, okay. Det var lidt fælt. Og så virker det ikke engang. Nå, men det er fordi, den ikke kan sidde fast her. Den kan sidde fast på mojangen? Nej. 2 sekunder. Ja, men der. Den går godt på sidde fast. Der kan den godt sidde fast. Men det var det. Og den sidste ting, jeg fik, det var de her linjekyve, når jeg lagt. Også nogle har Emma også fået, og det er de samme farver. En brun sort en, og en sølv, og en rød pink, jeg ved sgu ikke mig. Men ja. Og nu vil jeg gerne fortælle, hvad jeg har fået. Jeg har fået det her lækre One Direction tap. Jeg kan se det. Jeg kan se det lækreste af alle 4'erne. Same. Ej. Jeg elsker bare One Direction. Og så har jeg fået den her lækre, smækre One Direction cup. Stop dog. Og der står så, I love One Direction. Og så har jeg fået den her bedste Baby Lips. Okay, jeg ved ikke, om det er den bedste. Men kan ikke så godt se det. Oh my god. Men det ser så sådan her ud. Hold op. Det er et hår. Ja, men hvis det er, at de kan se den, så kan det gøre sådan her. Det er sådan lidt brunligt, det men lige meget. Så har jeg fået sådan en mega nice højtaler her. Og det var så godt en fail. Altså sagde, at det var sort, men det var så godt ikke hvid. Der er en hvid mobil. Og jeg har set, hvordan den virker, så ja. Så har jeg fået de her 3 hvad hedder sådan noget, H&M gavekort, og i det ene her, hold op, det ser sådan der ud. Og i det, så skal lige så mange penge der på. Her er der 300, det får min farmor. Her er der 200, og det er så for en eller anden. Hvis for mor, nej, jo, det er det for
vores faster, og jeg har fået 200 kroner. Men jeg har så ikke brugt noget, som Astrid har, derfor har hun nok lidt flere ting med. Og så har jeg også fået de her 3 nejlak for Clinicure, og så er der sådan en halløj her. Og så er der 3 gode nejlak i, og de er farverigt. Jeg elsker sølvnejlak, og jeg elsker pink. Og sådan en brunlig sort, den har jeg også altid ønsket mig. Det er også rigtig godt. Det var også mor. Og så er der nogle ting, vi glemte. Jeg har så også fået One Direction, men det har så været i bad med i dag. Og så har jeg fået 300 kroner af vores bedstefar, og 100 kroner af min mors veninde, og 50 kroner af vores anden mors veninde. Og jeg har fået det samme, bare fået Justin Bieber på. Men det kan jeg altså ikke lige vise, fordi jeg var også i bad her i morges. Så vi ses i næste haul, hvis det ikke er andet.